Martin Jørgensen, der piftes af ham, går til bolden og scorer. AGF'erne får måske alligevel noget med hjem herindefra. Nede i den ende, hvor der er et par tusind AGF-fans, som selvfølgelig er jublende lykkelige. De er ved at etablere sig i den gode ende af Superligaen. Og her er en kendsgerning. Jeg har desværre ikke fået nogen melding om, hvor meget der er lagt til dernede. Ja, må det ikke. Vi får i hvert fald 3 minutter. Ja, hvad så? Ligger til rette til Lange. Lange på skøjben. Og Basadze. Og den tæller. De får i de allerbrydende sekunder AGF udlignet til 1-1. Og det er Mate Basadze, der scorer igen. Ja, ja. Forbandet stabil over kompensatorerne, der er ved at lukke den her kamp ned. Og Basadze måltyven. Banker altså et blåsøm i sin topscore-titel i første division. Ja, der bliver fejlet nu. Sådan skal det også være. Edward Poulsen ligger den der flat ind foran, den klimmer der også, og det går sådan ud lige der. Drop dernede i Hundvigeland. Og det indlæg her, som udmærket afslutning, men den rammer en knold, og den kan, må vi sige, der må vi frikende Vigeland en anelse for det. Det tror jeg, de er rigtig glade for i AGF. Og den knold der var med. Rigtig godt moment. Friis Jensen oversprunget i første omgang, og udligning! Mate Basadze! Tillægstiden netop gået i gang, og den georgiske indskifter bryder koden og finder målet, der måske sikrer Peter Sørensen et point i Randers. Ja, hold det op. Vigtigt for AGF at få det ene point. Vi havde lige siddet og snakket om det, men kunne ikke rigtig tåle at tabe den her kamp. Der er ikke tid til flere pasninger nu. Det er bare op mod Duncan. Duncan får en snitte videre. Lange! AGF udligner til allersidst. De slår i plastiksæderne af ærgelse på Sydbank Park. Jesper Lange hopper og danser af glæde med AGF's medrejsende fans. Og så enkelt kan det gøres. Duncan lort ned til Lange, eller nej, ydersiden af det. Ned til Lange, flad afslutning, skænder fingrene på, men ikke... Antonsen forhættet, men det er altså desværre for ham og FC København ud til Kim Aabæk. Løfter den, og Saxe sparker! Oj, var det flot! Det er et fantastisk mål! Og han har altså lavet sådan et før mod FC København. Det var for FC Nordsjælland, det er jo... mærkværdigt, at det sker igen på den her måde. Det er jo ikke så længe siden, at vi så tilsvarende akrobatik. Den mand skal da have job i et cirkus. Ja, et fodboldcirkus. Det skal det. Det er da fantastisk, fantastisk scoring. Det var vanvittigt flot. Det kommer i onside, det lover vi. Ej, var det flot. Ja, det er... Zuma får sidde og slikke sig om munden også, når han ser den der, fordi det er... Det er måske årets mål i dansk fodbold, det her. Det er bestemt ikke utænkt. Bliver der udlignet nu? Så er det AGF, der kommer gladest ud af det her opgør. Amini. Tænker jeg, vinder den sikkert. Det behøver han ikke engang. Den sejler bare videre. Højre er med. Stadig kan ikke rigtig slippe af med den. Patrick Mortensen! Så lykkes det for Patrick Mortensen, og så lykkes det for AGF alligevel at kvæle et point ud af den her besværlige, besværlige kamp. Han er ikke offside. Smart af Daniel Christensen, Morten Duncan! AGF's målrev fortsætter sin egen personlige målfest, men der er lang vej op for aarhusianerne, hvis det for alvor skal blive sjovt i farven. Aabæk løfter den ind, hvor Bachmann kommer til. Duncan igen! AGF lever i bedste velkående, og Morten Duncan Rasmussen scorer 2 mål i en Alka Superliga-kamp for 3. opgør i træk. Ja, men det er stærkt. Det er en god bold for Kim Aabæk, der tipper når i det bagerste område. Der står de også og sover lidt. FC Nordsjælland, de ved jo, de skal dække op for Bachmann, der så hætter den på tværs. Og så Duncan som en ren center forward. Stage
Løfter den ind mod Duncan! Morten Duncan er den store målhelt for AGF! Han banker dem ind for sjovt øjeblikket, og så er der point på kontoen for Glimt Riddersholm. Hattrick af Morten Duncan Rasmussen, der egenhændigt slagter FC Nordsjælland. Ah, men det er jo helt vanvittigt, Duncan. Og det er, han får så meget plads, de bør jo også kunne dække tage ham ud. Men de forsøger Nordsjælland at gå højt op og lægge pres, så de ikke får mulighed for at smide bolden op. De vinder den første duel, og så er der masser af plads til at kan lægge en bold ind i feltet. Så er de simpelthen i ubalance. Men hvad er det, Skovgaard? Altså, det er jo lidt en sjovere historie. Selvmål, det er så kedeligt. Og den når han ikke. Åh, det er Steffen Rasmussen, der scorer! Steffen Rasmussen udligner for AGF! Det er første gang nogensinde, han går på tavlen! Det gule lyn stryger med frem! Det er keeper mod keeper. Hvorfor han meget plads, Steffen Rasmussen? Go! Det er det mest sindssyge fodboldkamp, jeg har været vidne til. Og du har lige været spillet en del. Det er vildt. Fuck, hvor er det vildt. Halvguden fra Grenaa, Steffen Rasmussen. 2-2.